Det hele evangelium skriver evangelisten Markus i det 10. kapitel, vers 13-16. De bar nogle små børn til Jesus, for at han skulle røre ved dem. Disciplene truede af dem, men da Jesus så det, blev han vred og sagde til dem: Lad de små børn komme til mig, det må I ikke hindre dem i, for Guds rige er deres. Sandelig siger jeg, at den, der ikke modtager Guds rige ligesom et lille barn, kommer slet ikke ind i det. Og han tog dem i favn og lagde hænderne på dem og velsignede dem. Amen. Lad os bede. Herre Jesus, tak for dagens evangelium. Tak fordi, at du viser dig som den frelser, der ønsker, at vi skal komme til dig. Tak fordi, at i dit evangelium forkynder du det for os, så vi kan tro på dig. Nu beder vi dig om, at du vil åbne vores hjerter, vores ører, så vi kan høre dig tale til os og tro på dig, hænge fast ved dig. Og vi beder dig om, at du vil hellige os i sandheden. Dit ord er sandhed. Amen. De sidste dage, de har jo været præget af sådan gammeldags vintervejr med sne og frost. Et fint lag sne har lagt sig over landskabet, og hvor der er stillestående vand, så er det blevet til is. Kong Vinter, han viser sig frem i sin fineste dragt. Og vi ved jo, det hører årstiden til. Men det er ikke så tit, det sker. Det sker heller ikke så tit, at vi hører, at Jesus bliver vred. Men det hører vi i dagens evangelium. Mange ser jo kun Gud for sig som sådan en kærlig og venlig gammel mand, men han er ikke nogen godmodig nikkedukke, der sådan uden videre godtager alt, hvad mennesker finder på. I dag hører vi sjældent om Guds vrede. Det vil vi ikke høre tale om, for Gud er jo kærlighed. Præster og teologer, de går forrest i det. Den ene prædikenvejledning efter den anden understreger det, selv når teksten siger noget andet. Det hele, det bliver ens, og det hele bliver lige meget. Og til sidst, så bliver det hele løgn og spot mod ham, som gik i synders sted. Salme 7, der siger salmisten, at Gud er en Gud, der harmes hver dag. Det er der ikke mange, der tænker over. Og Jesus er Gud. Og han er den samme i går og i dag, ja til evig tid. Gud han harmes, han vredes over alt, der vil hindre hans frelsergerning. Hindre menneskers fællesskab med ham. Derfor vredes Gud over synden. Den hindrer Guds frelsergerning, og derfor er det, vi må frelses fra synden, som bor i os, men også fra Guds vrede over den. Det er farligt at glemme, at Gud er en hellig Gud, der ikke tåler synd. Og det er også derfor, han vredes over dem, som vil hindre nogen i at komme til ham, for det er jo syndens inderste væsen, at den vil hindre os i at komme til Jesus. Men Jesus, han vil ikke have nogen begrænsninger på, hvem der må komme til ham. For alle, også du, har brug for hans frelse. Kun evangeliet kan redde dig fra Guds vrede over synden, og kun evangeliet kan redde din nabo. Disciplenes opgave, det var ikke at sortere i folk og så sige, du må komme, og du må ikke komme til Jesus. Og det er det heller ikke i dag. Opgaven dengang og i dag for Jesu disciple, det er at lede mennesker til Jesus. Alle må komme, og alle er velkomne. Alt andet er jo en modsigelse af evangeliet.
Jesus bliver vred, når mennesker, særligt de hjælpeløse, bliver hindret i at komme til ham for at få hans velsignelse. Det vil sige hans frelse og hjælp. I stedet for at holde nogen væk fra Jesus, så består opgaven i at hjælpe dem, som ikke selv kan komme til Jesus. For at komme til Jesus, det er jo at komme til syndernes forladelse, til Guds velbehag, til frelsen, til Guds godhed, til det evige liv. Ja, til alt, som Gud er og har til os. Og dem, som ikke selv kan komme, dem må vi hjælpe hen til ham. Sådan som det også sker med de små børn i dagens evangelium. Og når vi i dagens evangelium ser, at Jesus han vil, at de små børn skal komme til ham, så ser vi, at Jesus han tager imod de hjælpeløse. Dem, der ikke rigtig betyder noget i det store billede. Dem, som andre ikke ser noget stort eller forventer noget stort fra her i verden. Men de har også brug for Jesus. Og Jesus er også deres frelser fra synd og død og dom. Disciplene, de tænkte, at børnene, de ville være en byrde for Jesus. Hans tid var for kostbar til, at han skulle belemres med dem. Nej, hør nu. De kunne jo heller ikke forstå noget alligevel. Jesu undervisning og gerning, den ville være spild på dem. Nej, de måtte ligesom vige for vigtigere personer, det vil sige de voksne. Og sådan har vi jo vores rækkefølger, men Jesus han bryder rækkefølgen. Det som vi ser ned på, og let regner for at være uden den store betydning, her i skikkelse af børnene, anser Jesus for værdifuldt. Han vil ikke bare, at de kommer til ham, han vil tage dem i favn. Lad os ikke glemme det. De ældre, som ikke længere kan udføre et arbejde eller sørge for sig selv. De handicappede, spædbørnene, værdifulde for Jesus. Han har også en velsignelse til dem. Han vil være frelser for alle, og hans blod er udgydt også for dem og deres synder. Det skete i en menighed, hvor de kristne de var samlet til gudstjeneste, og præsten han forkyndte Guds frelse i Jesus. Og han udlagde, hvordan Jesus døde for dem på korset. Og alle de hørte det her i menigheden og tog imod budskabet med glæde og gemte evangeliet i deres hjerter. Undtagen en i menigheden. Han kunne nemlig hverken tale, se eller høre. Han var det, som vi kalder døvstum og blind. Han kunne ikke lovsynge Gud sammen med de andre. Han kunne heller ikke i sit hjerte meditere over Bibelens ord, som bliver forkyndt for ham. Alligevel så ville han gerne deltage i gudstjenesten med de andre. Og ved nadveren så gik han med frem og knælede. Og præsten han anstrengte sig i sine tanker. Hvordan skulle han forkynde denne døvstumme Guds kærlighed mod ham i Jesus? Til sidst så vendte præsten sig om, og så tog han krucifikset fra alteret, og så gav han det til den døvstumme. Han tog det i sine hænder, og så begyndte han at mærke på det, indtil hans hænder fandt Jesu legeme på korset. Der fortæller præsten, begyndte den døvstummes ansigt at stråle. For nu så han med sine hænder Guds ubegribelige og grænseløse kærlighed mod ham i Jesus. Han var ikke regnet for noget i hverdagens samfund. Han kunne ikke engang sørge for sig selv.
Men Jesus tog ham i favn og velsignede ham. At modtage Guds rige, det kræver ikke høj intelligens eller evne til at forstå og forklare. Sådan vil vi gerne have det. For man kan da ikke tro uden at forstå. Men når vi får forklaret tingene, så bliver det lettere at tro. Det er en almindelig og naturlig tankegang for os. Men er det ikke underligt, at der har jo aldrig været så mange forklaringer til Bibelen i vores del af verden, som netop i vores tid. Enhver kan gå ind på nettet og læse både nye og gamle forklaringer. Du kan købe bøger i stakkevis med bibelforklaringer. Du får ikke bare ondt i ryggen af at bære dem, men også i hovedet af at læse dem. Og alligevel er der så lidt tro. Jesus sagde det heller ikke til sine disciple: gå nu ud og forklar Bibelen og evangeliet. Han sagde: gå ud og forkynd evangeliet til al skabning. Sådan bringes de til ham. For du kan tro uden at kunne forklare, for troen er ikke din gerning. Den er Guds ved evangeliet. Og hvad er evangeliet? Det er jo netop budskabet om en mand, der dør på et kors for verdens synd, som den døvstumme og blinde fik det at mærke. Når jeg modtager Guds rige, det kræver ikke forklaring eller at kunne forstå. Det kræver hjælpeløshed. Ligesom et barn og som den døvstumme og blinde. Den, der ikke modtager Guds rige, ligesom et lille barn, kommer slet ikke ind i det. Og det, som kendetegner barnet, det er jo hjælpeløshed. Men hvem vil være det hjælpeløs? Det er det, vi har så svært ved, fordi vi er så selvhjulpne på alle måder, og derfor har vi også svært ved at tro Jesu ord. Vi vil ikke tro, at vi er hjælpeløse og fortabte. Vi kan selv gøre noget og hjælpe til. Mit eget, selvom det er lidt måske, så dur det da også til noget. Og så vil vi også gerne forstå. Men nej, i syndens og dødens greb kan vi intet gøre. Vi er prisgivet til evig tid. Og det er det greb, som Jesus kom for at hjælpe os ud af. Med sin død på korset, der brød han syndens magt, og med sin opstandelse dødens magt. Nu er der frihed at få. Frihed fra synden og døden. Frihed til evigt liv. Den frihed kostede Jesu liv og blod, men den blev vundet til dig af ham. Du behøver ikke at kunne forstå, og du behøver ikke at kunne forklare. Det, som barnet kan, det er jo at modtage. Det har ingen værdighed eller kræfter at gøre sig fortjent til noget med. Det modtager bare alt uforskyldt som en gave. Det ligger bare der. Og alle, som vil ind i Guds rige, må tage imod det som barnet, uforskyldt og af nåde. Det må du også. Når det hjælpeløse barn hører mor eller far, hvad er det så barnet gør? Så vender det sig imod dem for at modtage, for at få noget. For barnet, det ved jo én ting. Det er fra dem, jeg må have det givet. Sådan er det også med evangeliet. Det skal få dig og mig til at vende os mod Jesus for at modtage ham, når du og jeg hører det. Ikke bare én gang, men igen og igen og igen. For uanset hvem vi er, så bliver vi aldrig andet end hjælpeløse syndere, der må frelses af nåde for Jesus skyld. Så snart vi tror, at vi kan selv eller kan hjælpe lidt til, så er vi allerede kommet bort fra vores frelser. Du synder dagligt. Det gør jeg også.
Derfor har du og jeg dagligt brug for nåden, for syndernes forladelse, for Jesus selv. Det begyndte i dåben, og det fortsætter ind til dit sidste åndedrag her på jorden. Du blev båret hjælpeløs til Jesus, og han gav dig sin velsignelse. Syndernes forladelse, Helligånden, barnekår hos Gud og evigt liv. Det kan du aldrig skaffe dig selv. Det kan du kun modtage af Jesus. Og Jesus, han kan kun give det til hjælpeløse syndere. Dem, der ligesom spædbarnet vender sig mod ham, når de hører hans røst i evangeliet. Han giver det i dåben, og det gør han hver dag i evangeliet til den, som lever i troen på ham. Og han kræver ikke, at du skal forklare eller forstå det. Du må få lov bare at modtage det og tro, at det gælder for dig. Du må få lov til hjælpeløst bare at sige det med sangeren. Intet har jeg til dig bragt. Kun ved korsets fod mig lagt. Nøgen bad jeg dig om skjul, nåde for en anskudt fugl. Flyver fredløs under ø, tvæt mig, eller jeg må dø. Amen. Ære være Faderen og Sønnen og Helligånden, som det var i begyndelsen, således også nu og altid og i al evighed. Amen. Jesus, tak for dit evangelium til os. Og tak fordi, at vi er hjælpeløse, men det er os, du vil give det til. Tak for alt det, du har vundet til os med dit liv, din død og din opstandelse. Og tak, at en dag skal vi få lov til at se det. Vi skal få lov til at forstå, hvad vi ikke forstår, men bare få lov at gribe i troen. Troen, som du selv giver os. Ja, du ved, vi kan have svært ved at forklare det. Men tak alligevel, så må vi tro, for evangeliet er større end det. Vi beder dig om, at du altid vil holde os der, hvor vi har brug for det evangelium. Og også, at det altid må komme til os, frit og forintet, dag for dag, indtil vi skal se dig ansigt til ansigt. Vi beder dig for dem, der er syge, dem, der er mærket af sorg, dem, som tvivler og kæmper med anfægtelser og har svært ved at tro. Jesus, lad dem se, at netop for de hjælpeløse er du kommet. Og vi beder dig om, at de må finde nyt håb og nyt lys og mod i dit levende og sande ord. Vi beder om, at du vil velsigne og bevare din hellige og almindelige kirke her hos os. Vi beder dig om, at du må vedkende dig det arbejde, der gøres i vores sogne, både for børnene og for de voksne, og i de kirkelige foreninger. Her lad dit ord tale til os igen og igen og igen, sådan at du bliver større, og vi ser alt, hvad vi har i dig. Vi beder dig om, at du vil sende arbejder ud til din høst ud over jorden. Og vi beder dig særligt for de steder, hvor man bliver forfulgt, fordi de tror på dig. Vi beder dig om, at du må holde din beskærmende hånd over dem og også skjule dem for deres forfølgere. Men at de også midt i det må være lys, der viser vej til dig. Vi beder dig for vort eget land og folk, for dem, der leder og styrer. Her lad dem se, at du viger ikke for nogen, men du ønsker at kalde os til omvendelse og til tro på dig. Lad os dem, der leder og styrer, forstå det. Det beder vi dig om. Så velsign og bevar vor konge, Frederik den 10. og hele det kongelige hus.
Giv dem og os alle nåde, fred og velsignelse, og efter et liv i troen på dig, den evige frelse. Amen. Vi vil rejse os og med apostlen til at ønske hinanden. For Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.